Kubisme. Fra starten af 1900-tallet skete der store ændringer i samfundet. Der var mange økonomiske, teknologiske og sociale ændringer, som især foregik i byerne. Samtidig med alle udviklingerne i samfundet opstod der en ny kunstart, som gennem geometriske figurer forsøger at beskrive samfundet, som var præget af den hurtige teknologiske udvikling. Kubismen er en bevægelse i den moderne kunst, som viser os nye og anderledes måder at sammensætte og male motiver på, og viser os nye vinkler og synspunkter i malerierne. Denne nye malekunst blev udviklet af Pablo Picasso og George Braque, og fik hermed skabt en ny kunststil, som var meget individualistisk, og som satte trend i kunsten. Kubismens kendetegn. Når vi kigger på kendetegnene ved kubismen, kan vi se på opbyggelsen af billedet. For eksempel er genstandene opbygget af geometriske figurer. Alle genstande opleves fra forskellige synsvinkler, som forfra, bagfra og oppefra. Udover det eksperimenteres der også med genstandenes placeringer på en todimensionel måde, som forskydninger og mellemrummelige planer. Så billederne blev spillet fra hinanden og derefter samlet på en meget mere abstrakt måde. Genstandene på billedet bliver især lavet ud fra de geometriske figurer som kuben, cylinderen og keglen, da de får billedet til at lave sit helt eget selvstændige udtryk. Alle former eller figurer har sit eget afgrænsede farverum, og der findes heller ikke en naturlig lyskilde i billedet, som f.eks. naturlig skyggelægning, så man sigter efter det abstrakte billede med geometriske former. Derfor er det meget enkelt at se, om et billede er kubistisk, for hvis genstandene på billedet kan ses fra flere forskellige vinkler, også selve billedet fra fladen, er opdelt i flere geometriske figurer og klart fremhæver sit eget farverum, så er det et kubistisk billede. Kubisterne ændrede det tredimensionelle perspektiv til det todimensionelle, og selve ideen bag kubismen var, at man skulle vise og beskrive objektet fra flere sider på én gang. Farverne på billedet var meget forskellige alt efter hvilken periode af kubismen de var lavet i. I den geometriske kubisme var farverne inspireret af Afrika, og det var primært jordfarver, hvide farver og brunlige farver. I den analytiske kubisme var det som regel brune eller grønne farver med mørke og lyse nuancer. I den sidste syntetiske periode blev farveskalaen udvidet, og der kom flere stærke og mættede farver, som fik billedet til at få en klar tone og et renere udtryk. Fra 1907 til 1910 geometriske kubisme, der er opbygget af et billede, som er taget fra naturen, som så ændres og forenkles i et geometrisk form, hvor billedet stadig var en genkendelig, naturlig og symbolsk form. Fra 1910 til 1912 analytisk kubisme, der er et billede fra naturen, f.eks. af et træ eller menneske, der gengives fra flere synsvinkler i flere små geometriske enkeltformer med et abstrakt udtryk. Samtidig kom der en collageteknik i brug, hvor man limede et billede ovenpå det malede billede, og det var ofte et avistryk eller lignende, og det gjorde, at der blev skabt en kontrast mellem det malede genstande og et billede fra virkeligheden. 1913 til 1920 syntetisk kubisme. Almindelige brugsting bliver omdannet til geometriske former, som f.eks. et bord, som bliver fremhævet i en mere abstrakt form. Her blev alle brugstingene spredt ud over billedfladen som enkeltstående elementer. Her blev collageteknikken videreudviklet i meget større grad, og udover det kom trompet-l'oreal-teknikken, hvor man fik brugsting til at fremstå naturalistisk. Udviklingen af den kubistiske kunst afsluttede omkring 1914 til 1920, men levede videre i formsprog. Kubismen fik en stor indflydelse på den efterfølgende arkitektur og kunst og gjorde, at kunsten blev mere abstrakt og fri, som den er i dag.